som mig. Og det eneste vi har til fælles, vi skal være sin vej. Nu kommer der hjem, nu kommer der hjem, nu kommer der hjem, siger vi ser i solen, når morgen er på morgen. Jeg har en hånd om under kjolen, og hun siger ja. Hun er smuk, og hun er dejlig. Lad det være som det er. Himlen kommer, når han kalder, og himlen er her. Blomster i vores hår, solen den bare brænder, og lærer så. One more time. Sidder på en market, blomster i vores hår, og solen den bare brænder, og lærer så. At jeg mødte Torsten. Nej, ikke første gang. Første gang jeg mødte Torsten, det var nede på en café, der hed Rosas, eller sådan noget. Kan du huske det? Torsten, han var vild, da han var ung. Det var han nu dengang. Ja, den aften, det endte med, at du var nøgen. Ja. Og det var ikke, altså det var ikke på grund af mig, at han var nøgen, altså det havde han bare lyst til på en eller anden måde. Anden gang, at jeg mødte Torsten, der var han vicevært. Pedel, undskyld, ikke vicevært. Torsten han gik og farede og ordnede noget i computerrummet og i andre rum. Hvad ordnede du? Jeg ordnede i kopirummet, ja. Og jeg var arbejdsløs og var inde i sådan et kursus, hvor at man kunne komme i gang igen med sin karriere og lære og skrive et CV og lære at være sådan lidt mere udadvendt og sælge sig selv. Og det er jo utrolig meget hjulpet, altså. De satte mig ved sådan en computer, og så skulle jeg så lære noget. Og jeg satte mig og lavede en sang, der hed Smile. Ja. Smile, though your heart is aching. Smile, though your heart is breaking. Smile. Kender I det? Det er et Chaplin-nummer. Og det har jeg gået og tænkt på i dag, fordi at Torsten, han er så god til at være glad på den fede måde. Han sælger det så godt. Han er en ægte performer. Og det har jeg lært en lille smule af, i hvert fald. Brudt sammen. Vi kunne sælge den som skrot, men der er ingen, der vil købe